Tak for sangen. Hør, du lige skal skubbe den der mikrofon lidt ned, så vi kan se dit ansigt. Velkommen til jer, Next to Beluga. Tak. Lige nu, når I sidder her i sofaen, så ligner det jo, at I er en trio. Det er I ikke. Vi kan se det her på album. En kvintet. Fem medlemmer. Vi har kun plads til tre. Derfor velkommen til jer tre. Ja. Jeg vil gerne starte med at spørge jer, hvad er en beluga? En beluga, det er en større, som laver kaviar, og de her kaviar, de er sådan meget eksklusive kaviar, som James Bond også spiser. Det er beluga kaviar, og det er sådan nogle, der er meget dyre, meget eksklusive. Og der er sådan et eller andet over det der med kaviar, fordi det har noget af det sofistikerede, og samtidig har det noget sådan simpelt og noget naturligt. Mm-hmm. Og det er sådan noget, vi også forbinder med vores musik. Ja. Hvis så vi holder fast i selve fisken, altså større beluga, så har jeg hørt noget om, den er sådan lidt delfinagtig, men hvordan er den? Det er faktisk sådan en lidt syngende, altså den kan faktisk synge, og så derudover så er den også meget glad. Den har et stort smil om læben, og den er glad for mennesker. Og den bliver kaldt havets kanariefugl. Aha, ja. Det synger så godt. Ja, ja. Og hvorfor er det så, I hedder Next to Beluga? Altså, det er sådan det er universet omkring den her hvalfisk, som Det er det der atmosfæriske omkring hvalfisken. Det kunne være vand, men det kunne også være noget andet. Det er også sådan lidt overladet det til poesien. Ja. Så hvis nu vi så vender derover i musikken, altså simpelthen du har nævnt, det er lidt lækkert, det er simpelt, det er kvalitet, eksotisk. Hvordan er jeres musik sammenlignet med det? Altså, jeg vil sige, at det er jo popmusik, men det har også sådan, det er jo sådan også popmusik, som er drømmende og skævt og malerisk og stemningsfuldt. På den måde så er det sådan popmusik med paletter. Ja. Kan I også se større i jeres musik? Ja, forstået på den måde, at når vi går i gang med at arbejde med numrene og så videre, så er det meget. Altså, vi snakker meget om den enkelte linje. Det er ikke sådan, at man siger, nu laver jeg en basslinje, for eksempel, at Karen laver en keyboardfigur og sådan noget, så er det meget i dialog, at vi siger, at det her godt nok, er det lækkert, at altså, er kvaliteten i orden, så at sige. Så på den måde kan man godt måske overføre det. Mm. Så der er kvalitet i musikken? Nogle gange er det også noget med at flyde lidt væk sammen med de der detaljer der. Vi synes, det er sådan meget detaljeret. Vi gør meget ud af alle de små ting rundt omkring. Ja. Og det er ligesom det, der skaber. Og det har vi jo også fået en lille forsmag på nu her. Ja. Albummet, som vi har her, Out of Place, aktuelt. Det kom ud her 10. januar.
Det handler om sult og længsel. Men hvilken form for længsel er det, det handler om? Så det handler om længsel på mange måder. Altså længsel, det er jo også sådan et abstrakt begreb efter noget andet. Altså, det er sådan et eller andet sted med, at jamen, der er en ting, det er virkeligheden, som den er her. Men der er jo også alle drømmene og den der verden, som ligger bag alle de rationelle ting i hverdagen. Og det på en eller anden måde, altså, det er sådan et rum, som både har længsel og eftertænksomhed i sig. Der er længsel efter natur, og der er længsel efter kærlighed og sådan nogle ting. Mm. Karen, er det også en længsel, du kender? Ja, bestemt. Det kan jeg godt ikke genkende til. Hvad længes I to efter? Hvad vi længes efter? Det er nok også de dybe skove og sådan nogle ting der. Det er noget med igen at svømme væk med musikken. Altså. Ah. Hvad med dig? Jamen, for mit vedkommende er det også noget med en længsel efter at turde leve sine drømme ud og forfølge de ting, man gerne vil. Og... Mm. Så jeg kan sagtens genkende også. Ja. Og Sara, du voksede op som lille, der boede du på Færøerne, og så som teenager i Grønland. Ja. Har det noget med din længsel at gøre? Er det noget, du higer efter at vende tilbage til, eller hvad? Altså, det synes jeg, der er sådan et eller andet, selvfølgelig sådan noget med barndommen på en eller anden måde, som fylder i en, og det er jo sådan en inspirationskilde på en eller anden måde. Så det med at bo sådan nogle steder, det betyder selvfølgelig, at naturen har været meget tæt på, og den har været meget stor, og man føler sig meget lille selv. Ja. Og den der ting, det gør, at der er et eller andet med natur. Det kan rense en. Hvordan det? Jamen, man kan trække vejret på en anden måde, og man kan ligesom lige komme på plads lidt i forhold til det hele. Altså, når man går rundt i byen, og det er vi jo alle sammen bymennesker, så man kan sige, det er storbypop med en længsel efter naturen faktisk, fordi der er... Det der, det med naturen, der er en eller anden renselse i det, og en måde at føle sig sådan placeret i forhold til det hele, uden at man, nogle gange så føler man sig for stor herinde, og man er kun sig selv, og så videre, ikke? Ja. Mm. Der er måske også mere... Undskyld, du vil gerne sige noget. Der er måske også mere harmoni i naturen, når man er derude, altså, der er simpelthen mere fred og ro. Og frihed, altså, ikke? Ja. Mm. Og det har også lidt sin egen orden, på en eller anden måde, ikke? Som man må indpasse sig i. Ikke? Det giver en eller anden. Naturen har i hvert fald nogle kræfter, vi ikke rigtig kan ændre på. Tror du har et andet syn på naturen end os andre, som måske ikke har lige boet de steder, du har? Altså, det er jo selvfølgelig klart, at hvis man har opvokset i en by, så har man ikke mærket det der så tæt på. Så det er naturligt nok, at det bærer man med sig i sig. Det er sådan et rum inde i en. Altså, så det tror jeg, at det er noget, man også får et forhold til. Man kan jo godt blive bange for natur også, ikke? Ja. Som jeg har forstået jeres samarbejde, så, som jeg sagde før, I er fem mennesker i bandet. Det er dig, der primært skriver musikken, eller i hvert fald skriver teksterne, og kommer med et udkast til jer andre. Og så har jeg læst mig frem til, at I arbejder så videre i fællesskab på sangene. I er ikke individualister, men arbejder sammen for at finde jeres fælles udtryk. Det lyder jo virkelig som noget, Ny Alliance kunne lære noget af. Hvordan gør I? Jamen altså, jeg tror, vi er forskellige, men har ligesom fundet sammen omkring den her ting. Og det er som om, når vi går ind i øvelokalet, så at vi plejer at sige noget med at tage beluga-briller på. Altså vi ved ligesom godt, at nu er det et univers her, vi skal skabe sammen. Så på trods af, at vi er forskellige, også musikalsk stikker i forskellige retninger, så mødes vi alligevel i det her detaljeunivers på en eller anden måde. Ja. Mm. Og så er det noget med at byde ind lidt på kryds og tværs, og så sker der nogle ting. Ja. Men så jeg kunne forestille mig, så kommer du med noget, som... Det er dig, der har siddet og arbejdet med det, og du kommer og serverer det for de andre, så ændrer det måske udtryk, eller hvad? Jo, det gør det. Og nogle gange, så bliver man sådan lidt, nej, sådan skal det ikke være. Og andre gange, så tænker man, wow, nu fik det et helt andet liv i sig selv. Og det er jo hele tiden den der proces med, at man netop skal arbejde sammen i fællesskab. At det er jo noget med, at der skal man turde sige sin mening. Og man skal turde være uenig, men man skal også kunne blive enig. Hmm. Så det er jo simpelthen... Og det skal foregå inde i gruppen, kunne jeg forestille mig. Både det med at være uenig og enig. Det er nemlig det. Så det her er lige en kamp at få hul igennem sit nummer og blive enig om tingene og sådan noget. Det skal man være parat til. Det skaber et stærkt sammenhold på den måde. Og det er så blevet til det album, vi ser på skærmen her, Out of Place, der udkom den 10. januar. Mange tak for besøget. Tak skal I have.